er sket meget, siden de mødte hinanden på dansegulvet for første gang for 25 år siden. Skuespiller Mads Mikkelsen er blevet verdensstjerne. Han har netop vundet Guldpalmen ved Cannes Film Festival. Og så har han skiftet frisyrer og kostyme et hav af gange til alle de forskellige roller, han har haft. Men hans kone Hanne, som han har to børn med, har han heldigvis aldrig skiftet ud. Velkommen, Hanne Jacobsen. Tak skal du have. Du var jo med Mads i Cannes, da Vinterberg han, viste filmen Jagten. Men du var ikke med her for nylig, for et par dage siden, hvor at det blev råbt op, at Mads Mikkelsen vandt Guldpalmen. Hvor var du så henne? Jeg stod hjemme i køkkenet og kiggede på skærmen sammen med alle andre og var ved at dø af nervøsitet ja. Over, at om han fik den. Jeg troede ikke, han fik den, og derfor var jeg heller ikke taget med. Jeg tænkte, så skal man afsted igen, og børnene og Viola læser til eksamen og sådan noget. Så jeg tænkte, ej, nu bliver jeg hjemme. Men da lige jeg ser, at Mads bliver nævnt op, og jeg ser, hvor bange Mads er, så tænker jeg bare, jeg skulle have været der. Jeg skulle have været der. Ja. Ej, det var også fantastisk. Hvis vi lige skruer tiden 25 år tilbage. Nu sagde jeg, at I mødte hinanden på dansegulvet, men hvordan mødte I egentlig hinanden? Hvordan foregik det? Jamen altså, i 1987, der er vi begge to dansere. Mads, han er ikke, jeg har danset mange år. Mads møder jeg til audition på La Cage aux Folles på Aarhus Teater. Og vi er begge to i forhold, det er jo ikke så godt, men vi bliver rigtig forelskede, og jeg kigger bare på ham og tænker, det der, det er mand i mit liv. Og det har så holdt lige siden i 25 år. Og hvis man nu kigger tilbage, så kan man sige, at der er jo sket vanvittigt meget med Masses karriere. Og som kone har du jo været vidne til utrolig mange forskellige slags Mads Mikkelser. Sønder, eller hvad man kalder det. Og jeg tænker på, at vi skal lige prøve en gang at se et udsnit af nogle af de forskellige roller. Fordi jeg synes, det kunne være sjovt at høre, hvad siger konen til det her. Prøv en gang først at se et klip fra De Grønne Slagter. Den husker du nok. Det kan jeg hurtigt fortælle dig. Hvordan havde du det med, at din mand kom hjem sådan her i mange... Ja, i al den tid, de optog. Jamen, jeg husker netop den der, at han ringede fra bilen og sagde, Hanne, jeg er blevet klippet på sættet derude på optagelsen. Jeg ser lidt skæg ud. Ja, tænker jeg. Så jeg ham, han kom ind i entréen. Og så sagde jeg, det der, Mads, det hedder hue på. Og han sov med hue på, for jeg kunne ikke vågne op med det der hoved. Du lød ham simpelthen sove med hue på. I hvor lang tid foregik det? 6 uger. Sådan. Og det bliver man jo så nødt til. Ja. Hvis du tager den meget kendte Pusher 1, lad os bare tage den første, fordi det var ikke så mange igen, der kendte Mads Mikkelsen på det tidspunkt. Her ser vi ham. Ja. Kan du huske... Flot fyr. Ja, men der boede vi på Strandvejen i Hellerup, og han fulgte vores lille yndige datter i børnehaven, og de kiggede godt nok skæg på ham. Jeg prøvede sådan bare at smile og se ud som om, at... De tænkte bare, hvad er det? Han er god nok, ham der. Der stod respekt om i... Der var også noget, han blev stoppet en hel del på Strandvejen. Han blev stoppet hver anden dag af politiet. De skulle se hans idé, for de troede, han var en bølle fra den indre by. Ej, hvor er det skidt. Ja. Nå, de skulle have vidst, hvem det var, de stoppede på det tidspunkt. Det vidste de ikke. Vi har også et billede fra, eller et klip fra Clash of the Titans. Det kan jeg huske, at der var han faktisk i Cannes også på det tidspunkt. Ikke med den her film, men man tænkte, hvordan er det dog, han ser ud? Altså, jeg troede, han var blevet sådan halvt. Det synes jeg er meget lækker. Det synes jeg faktisk, han ser meget skøn ud. Ja. Du er også ret vild med ham i som James Bond i Le Chiffre. Ja. Lad os prøve en gang at se, der husker jeg ham der som... 6 millioner. Ja, okay. Det er måske bare mig, der har... Nej, jeg synes, han er der ligger der. Ja. I forhold til De Grønne Slagter. Ja, okay, det kan jeg godt se. Og i forhold til Pusher. Hvad er det for en masse, du foretrækker, fordi... Der er jo mange i hans forskellige roller. Det var et svært spørgsmål. Jamen, altså, Mads er jo ikke alle de her figurer, vel? Jeg møder jo Mads, der er Mads 20 år, og jeg er 24 år, og jeg er så stolt af Mads. Og han er et utroligt generøst menneske, han er en fantastisk skuespiller. Og det må jeg godt sige, selvom jeg bor i det her land. Jeg synes, han er verdens bedste skuespiller. Og han er verdens bedste far, og han er verdens bedste kæreste. Men jeg tænker alligevel, Hanne, at det må da også nogle gange være svært, fordi at det er jo sådan, at nu er han jo ikke bare kendt herhjemme, men altså overalt. Han er en lækker fyr, og der er mange, der måske gerne vil have fingrene i ham, og måske heller ikke er bange for at råbe det højt og sådan noget. Er det ikke svært nogle gange? Bliver du aldrig jaloux? Nej, jeg synes, det er så dejligt. Jeg retter bare ryggen og tænker, ja, det er ham, jeg har scoret. Og jeg mener det virkelig, det er ikke noget, jeg bare siger. Jeg bliver da glad og stolt. Tænk, hvis der var nogen, der sagde, hvorfor har du scoret ham? Ja, han var uhumsk. Ja, fantastisk. Så er der jo det her med, at han er jo meget væk. Det hører jo til jobbet, og især til succesen. Hvordan klarer I det? Jamen, Mads er meget væk, sådan i klumper. Så er han væk i 3 måneder, og så er han så hjemme i 4 måneder. Så er han jo helt hjemme. Så jeg tror faktisk,
at han er mere hjemme end andre mennesker. Det er klart, at han er væk, når han er væk. Men når han så er hjemme, så er han jo meget hjemme. Og så jeg tror faktisk, i forhold til andre fædre, der arbejder fra 8-4 eller fra 8-5, så tror jeg faktisk, at jeg har masser mere hjemme sammen med børnene, end andre almindelige mennesker har. Og så er der jo faktisk også en del frynsegoder, må man sige, fordi du tager jo heldigvis også med til mange af de her spændende oplevelser. Og jeg har fundet et billede, hvor at, der er premiere på, det er i Storbritannien, hvor der er premiere på, på James Bond-filmen, og der skal I jo, det kan man sige, der skal I jo møde selveste dronning Elizabeth. Ja. Og der var du med, ikke? Ja, der var jeg med. Og vi var blevet briefet om, hvordan Mads skulle tage alle skulle have pastiller i munden, så de ikke havde dårlig ånden, når de mødte hende. Okay. Og man skulle vaske hænder, og man måtte ikke sige noget til hende. Og vi skulle neje og bukke, og Mads og jeg, vi stod på Dorchester Hotel og øvede. Og hvis der var noget, jeg kunne, så er det altså neje, fordi jeg er jo danset. Så jeg nejede så dybt, at jeg tænkte, nej, hvor skal jeg bare neje? Og da vi så kommer ind der og skal mødes med hende, og så bliver vi briefet igen, så bliver jeg sat lige bag ved Mads, og de siger til mig, Hanne, du må kun kigge ned i gulvet, og så må du kigge Mads lige ind i nakken. Så der var jeg nejede ikke. Ej, så det må jeg gemme til. Unfair, der var forskel på folk der. Ja. Men okay, du er da kommet tættere på hende, end mange af os andre nogensinde er. Hvor meget sparer I med hinanden? Altså er det sådan, når Mads kommer ind ad døren, så er han Mads, eller hvor meget bruger I hinanden i forhold til hans job? Altså det er jo ikke noget, vi taler om. Altså derhjemme er vi jo bare Hanne og Mads og Carl og Viola. Jeg er med på sidelinjen i forhold til, hvad han skal lave, og om det passer godt i forhold til familien. Ikke kunstnerisk, men i forhold til familien, så er jeg helt klar. Jeg godtager, ligesom det er ok, at du laver den der også. Og du har selv sagt nej tak til din koreografkarriere, hvis man kan sige det, for 5 år siden, og det har været så dit eget valg. Ja. Hvorfor valgte du det? Jamen altså, jeg kiggede ligesom på Mads, der havde gang i det hele der efter rejseholdet, og så for ikke at være sådan en sur kone, der sagde, når du kommer hjem, så skal du altså også til opvaskemaskinen, så tænkte jeg, måske skulle jeg prøve at slappe lidt af. Og det har været fantastisk. Jeg elsker at gå hjemme, og jeg føler ikke, at jeg offrer min egen karriere overhovedet. Jeg har danset og været lykkelig for det. Og du ser stadigvæk lykkelig ud. Og jeg kan godt forstå, at Mads Mikkelsen er glad for, at han har dig som tak, kone. Tak fordi du kom. Tak fordi jeg måtte.